Yes, god søndag. Jeg er sådan rimelig søvndrukken i dag. Og læst næsten 2 timer om russisk T-62 tanks. Finde noget andet at læse om. Som Gankesfloden. Klokken er 1 nu. Jeg mangler at lave en video på dansk om det her. Men jeg vil lige spise noget mere. Jeg har spist helt vildt jo. Siden i går har jeg spist 0,5 kilo med dister. Og 1,5 pose kartofler og 1,5 kilo og sådan noget. Så. Men det var efter de der problemer med min den der MidiD app jo. Så fik jeg sådan uro i maven. Så lad os lige tage en pause, spise noget nu her. Så kan vi begynde at uploade det her. Jeg trænger til en lidt bedre barbering og sådan noget, så det skal jeg nok også lige forordne. Det er vigtigt at forordne sådan noget. Så den her video handler ikke rigtig om noget. Det er bare mig, der står her. Lidt søvndrukken søndag. Efter man er kommet et og smager to stykker rugbrød med leverpostej. Så jeg vil lige spise det her, begynder at uploade. Så vil jeg lige lave danske videoer om de der kampvogne. Så vil jeg gå i bad og få en par ben. Så må jeg jo se lidt Star Trek eller sådan noget. Så må jeg så sige, at det er godt nok for i dag. Så jeg er så kommet næsten igennem weekenden. En alkoholfri weekend igen. Det er lidt kedeligt, men det må det så bare være. Det må så bare være kedeligt, at jeg ikke prækker og fester og sådan. Så det gør jeg så bare ikke lige nu. Af forskellige årsager, det er jo på grund af, at jeg har ødelagt økonomi og sådan. Jeg har en ødelagt økonomi, jeg skal flytte og sådan. Jeg har stoppet med at ryge og sådan. Så jeg er også en ældre mand og sådan noget. Jeg har ikke lyst til at hælde 10 øl ned i min mave. Og en halv flaske spiritus, så jeg har ikke lyst til at få sådan noget ned i min mave nu. Hellere drikke en liter mælk. Det er mange år siden jeg har drukket fuld. Jeg ved ikke hvordan jeg kan tåle det nu. Snart 57 år. Jeg er ikke så god til at hælde Nej, jeg er snart 60 år. Det er nok ikke så god til at hælde en flaske vodka ned i maven. Eller rom. Eller en halv plads spiritus. Man tåler det bedre der, når man er ung og mellem 20 og 30 år. Man kan også falde og slå sig, når man er ældre i sit eget hjem, når man har drukket. Slå, så kommer altså rigtig alvorligt til skade, fordi der er mange ting, man kan falde ned på. Så man ikke tænker over, der er sådan hjørner der på sofa-bordet og alt muligt steder, man ikke lige har tænkt over, man kan slå så meget farligt på. På badeværelsegulvet og på håndmasken og sådan, så falder ned og knalder hovedet ned i håndmasken og sådan.
Der er mange ting, man kan slå sig på i sit hjem. Og falde over, så man kan lige tænke over det. Man kan også falde uheldigt på gulvet. Det var sådan, jeg kom med. Jeg brækkede mine arme, og min skulder gik og led. Det var sådan nogle stak kasser, der stod der. Jeg snublede over noget på gulvet, som gulvet her. Så kom jeg gående, og så stod sådan kasser lige her. Jeg skulle sige, det var en træ, der stod nogle kasser der. Så snublede jeg måske sådan over her. Så kom min skulder sådan lidt klemme her. Jeg blev mast bagom, og så faldt jeg forover der med mine over 100 kilo. Eller sådan. Faldt jeg forover, og min grund af, at der ikke er plads, blev så mast min arm brækket og blev reddet lidt og så. Altså sådan nogle ting kan der ske, når man er fuld og sådan. Hvis jeg ikke har været fuld, jamen så har jeg nok ikke snublet. Og hvis jeg lige har gjort det, jamen så er jeg så nok. Så er jeg så ikke på samme måde. Så har jeg fået taget far eller på en eller anden måde skubbet mig væk eller på en eller anden måde. Jeg er ikke bare faldet som en stor sæk kartofler der på 100 kilo. Man kan også falde ned og trappe og glide ned og trappe og sådan. Også hvis man har drukket lidt og står og løbet tør. Men lige skal ned i Lidl og Netto og lige hente noget mere. Og så tager sådan en cykel dernede og står, så kan man så og ramme kantsten og stå op og falde rigtig uheldigt. Det kan man også gøre, når man ikke har drukket, men når man ikke har drukket, så reagerer man hurtigere. Man tager fra med hænderne. Hvis man ikke har drukket, og man falder, så må man tage fra. Hvis man når det, så gør man ikke, hvis man er fuld og sådan noget. Så lader man ikke bare falder ned og knalder hovedet ned i. Man kan jo lige spise resten her.